Når man har valgt en exit-strategi, så er det vigtigt, at man følger op med blodprøver, for at vide, at man kommer helt i mål. En blodprøve den kan afsløre, om køerne har optaget 500 gram exit per ko per dag de sidste 10 dage op til kælning. Fosfor det er en markør på, at koen har optaget exiliten, fordi så vil den være under 0,8 millimol per liter. Og ligeledes så vil calcium være over 2,15 millimol per liter, altså over grænsen for subklinisk mælkefeber. Blodprøverne de skal være taget inden for 17 timer efter kælning. Man siger, at 17 timer efter kælning, der er calciumspejlet oftest lavest, så det er der, vi kan vurdere, om exilit har gjort sin effekt. Vi kan køre de her blodprøver i bilerne med det samme, og så har vi et resultat cirka 6 minutter senere. Vi laver et nykalvertjek på en ko, der har kalvet her for en uges tid siden. Og så tjekker vi urinen for ketonstoffer, og der er ikke noget at komme efter. Vi tjekker børslimet, det er flot glasklart. Det er et tegn på, at koen ikke har bøvlet med subklinisk mælkefeber eller noget. Og så tjekker vi vommefylden på den, som er fint udfyldt. Det er et tegn på, at den har spist godt. Og så får Claus nogle standardværdier på den. Og den får 3,75 i huld, 1 i ketose, 1 i bør og 1 i skede. I dag der følger vi op over ved at kigge over koen fysisk. Først og fremmest, det er det vigtigste. Ellers så giver vi ind og trækker et tal, og der kan vi bare se, at vi har ingen mælkefeber mere.